Jeg skal sige noget om mit grundkursus, det om den tredje alders muligheder. Og det skal jo være helt naturligt, og jeg skal være helt mig selv, så det kan kun gå galt. Nu prøver vi. De to vigtigste pointer med kurset er integritet og frimodighed. Og når det drejer sig om integritet, så gælder det om at opleve helhed og sammenhæng i sit liv, når man kigger tilbage. Og samtidig at nå til accept af sit eget livsløb og af de personer, der har betydning for det. Den anden hovedpointe er det med frimodighed. Vi har jo heldigvis allerede opnået en lang række udmærkede færdigheder i vores liv. For eksempel evnen til at analysere, evnen til at få oversigt over komplicerede sagforhold, evnen til at overveje dybt vanskelige emner, og at planlægge og at organisere, ofte i fællesskab og med held. Det kan vi bare. Og samtidig har vi intet mistet forhåbentlig, hvad angår evnen til at fortolke, til at vurdere, til at bruge fantasien og til at bruge forestillingsevnen og skabe noget nyt. Og på den her basis, altså med disse væsentlige ressourcer i behold, så skulle det være nemt at mobilisere et frejdigt mod og til at ændre på de små og store ting, som vi synes, der skal ændres på. I det vi bestandigt bør huske på de magtfulde og mobiliserende ord, som blev udtalt af stifteren af de grå panter i USA, Maggie Kuhn. Hun sagde nemlig, pensionisten minder om den rige mand, i hvert fald i den ene henseende, at ingen kan fyre ham eller hende. Tænk lige over det. Og så skal vi selvfølgelig i øvrigt dyrke vores have, som Voltaire anbefalede, hvis vi da ellers har en. Men så skal man også sørge for at gøre det godt. Jeg benytter mig meget af gæstelærer, hvis jeg overhovedet kan komme til det, og det er væsentligst gamle kursister, der har kastet sig ud i beundringsværdige aktiviteter af en type, som illustrerer væsentlige pointer i mit kursus. Og dem kommer I så til at stifte bekendtskab med. Det her, jeg prøver at lave, og som jeg har lavet i en årrække allerede, er altså ikke kun oplysninger om videnskabelige metoder og videnskabelige resultater, men også en art oplivningsforsøg eller genoplivningsforsøg i den klassiske grundtvigolske ånd. Altså levende ord, langt snarere en akademisk tørverøg. Værsgo.